Der vil komme en giveaway på min kanal. Alt I skal gøre, det er at skrive, jeg er deltager. Og så skal I så smide, eller så skal I så subscribe. Og smid et like. Ja, det er en giveaway om 2 Minecraft accounts. Så vil der også komme, når der kommer, hvis I får 100 subs, så kommer der en giveaway med, hvad det nu her, med en Minecraft server, helt ny. Og den der vinder får lov til at bestemme, hvilken host. Det var faktisk det eneste, jeg vil sige. Så I skal huske at skrive, jeg deltager, subscribe og smid et like. Det er faktisk bare det eneste, jeg vil sige i dag. Så ses YouTube.